helvede, vi skal ud og lege. Jeg er sikker på, at Mia godt kan være ud til noget. Jeg fik det ud i år. Hej Lasse. Hej Lasse. Hej. Hej. Var du ude købe opslag? Var det? Var du ude købe opslag? Du var rigtig dygtig. Mia, vi skal ud senere, skal vi ikke? Nej, det gider ikke mere. Stop.